Men min lederrolle her i Rem Paddel, det er også at tage mig af de spillere, der kommer, så de kan have det socialt godt med hinanden og føle, at de er velkommen herude på paddelbanen, og at de får noget motion, og de får noget samvær, og de har det sjovt. Det er primært min rolle. Og så er min rolle også her at undervise de spillere, der kommer. Jeg har selv været på et paddeltrænerkursus, 1 og 2, så jeg gør meget ud af at fortælle, hvis de står forkert, spiller forkert, skyder forkert, så alle optimalt får så meget ud af det som muligt. Jeg tror, det er godt for et menneske at gøre noget for andre. Det får man det selv godt af. Så derfor synes jeg, det er godt at være frivillig. Men jeg laver jo varmvandstræning, men jeg laver gymnastikøvelser, kan man sige, i varmt vand. Så det er egentlig det, jeg gør, ikke? En fantastisk oplevelse at være her. Man har opbakning fra Rem af. Man får så mange ting og så mange oplevelser, så det er en fornøjelse at være træner. Sådan primært mig, der står for opvarmningen og udstrækningen. Og så er det min opgave at gå rundt og kigge, at folk bruger maskinerne rigtigt, altså at de er indstillet rigtigt til dem, og at de har den rigtige vægt. Det kan jeg også være behjælpelig med. Jamen, altså, jeg synes, det er en rigtig god forening. Altså, jeg synes jo, det er fantastisk, at man som gammel eller ældre kan gå til alt det her sport, uden at det koster. Altså, det er så billigt, ikke? Underviser her i yoga har gjort det cirka et år, ikke? Jeg synes det at kunne bidrage med noget i denne her klub, som er så fantastisk. Det at kunne også bruge mine kompetencer, selvom jeg har holdt op med at arbejde, synes jeg det er fedt, at jeg kan bruge de kompetencer, jeg har på den her måde. Og kan se, at det giver noget glæde på holdet, og der er stor taknemmelighed for, at man gør det. Ikke?